Skoledetektiven blev ringet op af julemoren. Der var sket noget frygteligt. Parkenisten var blevet slået ned. Julemoren ville sende en lille nisse med en diamant, så at detektiven kan komme derhen, hvor hun ønsker. Den nye bamsemaskine, den bliver julemanden virkelig glad for. Hun fandt diamanten og den lille nisse. Du skal bare tage den på. Derefter tog hun ned til opfindernissen for at få nogle briller, så hun bedre kunne se nisserne. Så tog hun hen til parkenisten, hvor hun fandt en nisse, der var slået ned med en kølle. Men standenisten kom løbende ind og sagde, der var nyt at slå den brandstyrte fri. Og detektiven skyndte sig afsted for at finde ud af det. Der fandt hun en gulerod, der måske var et spor. Og det er her, vi starter. Gulerod. Det må være et spor. Jeg er til nissen, og det er mig, der sørger for at få skrevet alle børnenes juleønsker ind, og så er der en, der smadrer den, så nu er der ingen børn, der får julegaver i år. Skal vi så gøre det på den gamle dags måde? Nej! Okay. Træk dig. Rolig, det skal nok gå. Rolig. Rejs jer op, så vi kan tale sammen. Okay. Der står åb i den her. Ja! Jeg tror ikke engang, jeg husker, hvordan man gør. Okay. Frederik, det er vores første kolder! Nej! Du får Frederik ikke at skjule, ikke heller! Nej! Nej! Rolig. Jeg tror, at reparationsnissen kan hjælpe os. Reparationsnissen, så tager vi der nu med det samme. Ja, kom. Utallige computer i min tid. Det skal du ikke. Det skal du ikke tænke på. Jeg er en stjerne og de fisker. Jeg skal nok fikse det. Ja. Der mangler bare lidt dele, og dem skaffer jeg. Så den der computer op og kører igen. Det skal jeg nok sørge for. En ny skærm kunne nok også trænge med det. Det fik du. Fikser jeg. Sådan der. Det skal ikke. Men det skal nok, stemme. Du kan hente noget med nu. Vi kigger lige lidt nærmere på den, ikke også, du er. Tusind tak. Det her, det er jo nok ikke til en computer. Det er aldrig. Det er jo galt lort. Jeg tjekker det lige. Jeg tager det. Jeg tager det frem.
Ja, den tager du bare, den tager du lige. Ja. Men ellers så, ja, du henter den bare, men nu ellers. Ja, den tager du bare. Ej, hvor er det helt smidt. Jeg tager på min kontor med det her. Jeg skriver videre på min rapport. Det ligner hvad? Det ligner et tår. Så er det en ring. Det skal nok gå, Igor. Og fængsel. Tilbage til mit kontor. Jeg er tilbage. Små sorte klumper og en gulerod. Gulerod og små sorte klumper. Hej, den er Vilhelm Trøndelag Skole. Du taler skoledirektøren. Er det dig, julemor? Det er helt galt med julemanden. Han er helt ud af den. Slap af. Lad mig få julemanden. Jamen, jeg henter lige julemanden. Julemanden, kom lige! Jeg har skoledetektiven. Det er julemanden, jeg er helt ud af det. Hvad er det for nogle problemer? Al chokoladen er væk. Jeg har sendt en julekalendersprøve ned til chokoladenæsen. Åh, julemanden, det skal nok gå. Chokoladenæsen? Tager du sagen med det samme? Julen er i fare. Jeg skal nok sende ned med det samme. Tak! Bare slå mig. Jeg klarer det. Det er fedt, den virker. Chokoladenæssen. Er det dig, der er chokoladenæssen? Ja. Julemanden sagde, du kom. Han har sat mig en vareprøve. Okay. Skal vi undersøge den, eller... Ja. Yeah. Det er jo mig, der står for alt chokoladen. Ja. Der er heller ingen her i. Okay, den her. Heller ingen. 24. Der burde være noget i. Der er jo ingenting. Der er jo ikke noget nogen sted. Er chokoladen væk? Det er jo bare en vareprøve. Hvad gør vi? Det er frygteligt det her. Måske kan du hjælpe mig. Jeg har den her. Måske kan vi hjælpe mig. Hvad tror du, det her er? Det smager delikat. Det smagte ikke godt. Jeg prøver lige en mere. Hvad smager det som? Kaninlort. Harlort! Harlort! Gulerod. Harlort. Jeg skal finde påskeharen. Okay. Jeg vil gerne ønske mig hen til påskeharen. Jeg vil gerne hen til påskeharen. Jeg vil gerne hen til påskeharen. Flere julisner.
Hvad er du for en slags nisse? Gå væk. Jeg er en havenisse. Har du set nogen? Jeg må ikke sige noget. Har du ikke set nogen? Nej. Gå så. Okay, den vej. Skal du slå om mig? Nej, jeg har ikke sagt noget som helst. Skal du slå om mig? Nej. Au, der er bare en lille havnisse. Jeg skal så stille og gøre min lille job. Denne scene er uegnet for børn, så derfor kigger vi lige hernede. Jeg er for langt. Stop så. Hvad så, lad være. Jeg gør det, jeg stukker nu. Jeg hader julen. Julemand, jeg kommer efter dig. Det er den uhyggeligste jul nogensinde. Julemanden er i fare. Hvorfor er påskeharen så sur? Lad os håbe, vores skoledetektiv finder ud af det. Følg med i næste afsnit. Af. Besvimer nu.